Jeg vil gerne introducere jer for lag. I ArtRage er det bygget ind som en del af funktionaliteten hernede i bunden. Og det er muligt at lave lige så mange lag, som man har lyst til. Jeg vil gerne vise jer, hvordan at jeg forklarer til børnene. Når jeg fortæller børnene, hvad lag går ud på, bruger jeg ideen om en lagkage. En lagkage har en bund, så har den måske noget flødeskum, så har den en bund til, og måske nogle bær. De ligger i en bestemt rækkefølge. Og sådan er det også, når man laver lag i ArtRage. Hvis vi starter fra bunden med første lag. Lag 1. Tegner jeg endnu en gang en lagkage i bund. Oven på den laver jeg et nyt ved at trykke New. Den kalder vi lag 2. Og går tilbage til flødeskum. De her to eksisterer samtidig, men hver for sig. Man kan godt undvære den ene, og den anden vil stadigvæk være der. Vi tilføjer lige et sidste lag. Lag 3. Og propper lige en ekstra bund på. Bare for sjov skyld. Den, der er grøn, er den, der er aktiv. Jeg kunne også kalde det baggrund, mellemgrund og forgrund. Skulle jeg pludselig få lyst til at lave noget ekstra, trykker jeg på New. Hiver, hvis den vil være med. Og placerer den der, hvor jeg synes, den skal være. Jeg har lyst til at lave et fad. God ordens skyld kalder jeg den lag 0. Et sølvfad. Og nu har jeg tegnet bag ved de andre ting. Smukke, smukke tegning. Og igen kan jeg fjerne det uden problemer.